ligger i kortene af Stig Tøfting. Kun foran halvleg. Der meget vel bliver erstattet af en mand som Brian Steen. Efter pausen her, Rommedal, der er ikke offside. Larsen Jørgensen søger midten. John Dahl, der er selvmål. Danmark er foran 1-0. Der er spillet 19 minutter, knap 20. Selvmål af nummer 13, Lucien Metomo fra Manchester City. Holdkammerat med Niklas Jensen. Og det var kvikt, hurtigt spil fra Danmark over kanterne, sådan som vi kender det danske hold, når det er bedst. Ja, det er Stig Tøfting, der han tager alvorlig revanche her og vinder bolden på midten af banen og sætter spillet hurtigt i gang. Og den dybe aflevering her, ja, den ligger lige på grænsen af offside. Også meget tæt på at være over grænsen. Skidt med det. Normalt kiks i aftalerne derinde mellem Bukar og Metomo. Ja. Går til alle de steder, man kan have skader. Det var en super reserve for Morten Olsen i hele VM-kvalifikationen. Ja, Claus Jensen godt spillet fra Jan Heinze. Kan han komme først på den? Og han gør det første for straffespark, Rune Petersen. Straffespark begået mod Claus Jensen. På en forrygende aflevering fra anføreren Jan Heinze. Lad os lige få den en gang til. Her kommer han. Ja, der er kæmpe straffespark. Ja, det virker lidt mystisk. Ja, der er en flink mand, dommer Rune Petersen. Den ro skal han altså have. Der er ikke skyggen af straffespark. Fra Raymond Kalla mod Claus Jensen. Men skidt med det, må vi jo sige endnu en gang. Det er Jo Dahl Thomasson, der får ansvaret. Og kan bringe Danmark foran 2-0. Kom så, Jon. Lad os lukke den her kamp. Han får ikke lov endnu. Så griner han, Jon. Et af de mest besynderlige straffespark, der er fløjtet i parken. Det tror jeg godt, vi kan skrive under på. På den anden side, der står ikke VM-point på spil. Står i det hele taget ikke så meget på spil. Thomasson i et nyt forsøg. Denne gang ved højre stolpe. Den er helt ude at kysse stolpen, stort set, og Danmark er foran med 2-0. Perfekt sparket af Jon Dahl Thomasson på et billigt, for ikke at sige gratis, straffespark. Og farvel, Alioune Boucar. Ja, det er godt sparket ind. Helt ude ved stolpen. Uden chance på målmanden. God fart. Selvom han hopper den rigtige vej, så når der er så meget fart i, at den sidder helt nede i hjørnet, så er der altså ikke noget at gøre. Men han burde have sparket den forbi bare for fair play, fordi der er altså ikke skyggende straffespark. Jeg har aldrig set noget lignende. Ikke noget som helst. Specielt her i anden halvleg har han virkelig lavet nogle gode ting. Pierre Vaume med frispark. Vaume fra Bologna i Italien. Masser af bevægelse inde i det lille felt. Det bliver farligt. Ja. Der er scoret. Reduceret 1-2. Her hvor der mangler lidt mere end et kvarter. Målscorer nummer 9, Modeste Mbami. Det frispark her, det er altså fra fodboldens ABC. Det er helt fantastisk sparket ind. Det kan simpelthen ikke gøres bedre. Det er vel heller ikke helt ufortjent. Her kommer det, Vaume. Det er fantastisk flot spark ind. Så godt som umuligt for forsvaret at dække op på et hårdt frispark, der bliver sparket ind mod mål. Og Claus Jensen kommer ikke over på den rigtige side af Vaume. Og Thomas Sørensen får heller ikke rigtig grebet ind i situationen. Drilsk. Giftigt frispark, der mangler godt og vel et kvarter.